Og det må være Christians stedmor. Enkedronning Juliane Marie, majestætens halvbror Arveprinsen. Hverken hende eller hendes søn er særlig populær blandt folket. Hvorfor ikke? Jeg tror, det er, fordi hans majestæt aldrig har betragtet dem som en del af familien. Danske folk har altid haft en besynderlig næse for den slags. Jeg synes, det var så langt væk. De har dramatisk plærkær, dronning. Kommer de og besøger mig efter aftenens program? Kom, lad os gå til fængslet. Vi to vil synge der, som fugle i vort bur.